Set med socialdemokratiske øjne, så er Danmark alt for lille et land til store forskelle. Desværre ser vi på sundhedsområdet, at forskellene socialt bliver større. Det er et spørgsmål om job, om uddannelse, om bosted, som karakteriserer, i hvor høj grad du er syg eller ej. Der er en forudsigelighed i, hvem det er, der bliver mest syge. Der er også en forudsigelighed i, hvem det er, der har vanskeligst ved at manøvrere i vores sundhedsvæsen. Vi skal sørge for at få en tidlig indsats, en bedre forebyggende indsats, hvor eksempelvis sundhedsplejen har flere muskler til at arbejde med i forhold til særlige sårbare og udsatte familier. Det kan være den praktiserende læge, som får mulighed for at lave sundhedstjek på nogle helt udsatte grupper i vores samfund, dem der ikke kommer til læge eller dem der kommer for sent til læge. Vi skal i det hele taget sørge for, at færre bliver syge. Fordi sygdom er noget, en træls følgesvend i livet. Det er en klods om benet, som gør en ufri og som forringer ens livskvalitet. Socialdemokratiet ønsker et Danmark, hvor langt færre bliver syge. Vi ønsker et stærkt og robust sundhedsvæsen, som er der for alle, når sygdommen rammer.